Thea, kan du fortælle om, hvad I skal lære her i 2B? Det kan jeg sagtens. Ja. Så vi skal lære om, at vi ikke må snakke hele tiden. At man må ikke bare stå og snakke ud i luften, og så skal man række hånden op. Og vi skal lære os at stille og lytte efter, i stedet for at stå og snakke ud i luften. Og så må vi ikke vende os om, fordi så får vi ikke timen så godt. Ja. Hvordan går det med de 3? Jamen, de er jo i rød, som du kan se, fordi at dem skal vi lære. Fint. Altid også. Og så Emil, kan du fortælle om de her læringsmål? Ja, det kan jeg vel godt. Dem her, de er ikke så gode, fordi de sidder i gul, men vi er på vej til at lære dem. Og den ene der, man skal række hånden op, og den skal vi til at lære. Og så er der en anden en, alle må være med i lejen. Den har været over i grøn, men så rykkede vi den tilbage igen. Ja. Fordi der var lidt problemer med det. Yes. Og Sofie, skal vi høre om, hvordan det går med de der læringsmål? Ja, det går rigtig godt. Når klokken ringer, skal man skynde sig ind. Det går rigtig godt. Og ingen legetøj i timerne. Og hjælpe hinanden. Og hvis man bliver uenig, får man hjælp af en voksen. Det går rigtig godt. Ja. Så de er kommet op i? Den grønne. Ja. Hvad mener du? Hvad betyder det for eksempel, at det der med, hvis man bliver uenig, får man hjælp af en voksen? Er det vigtigt at kunne det? Ja, det er det. Ja, så det er vigtigt for at få en god klasse. Mm-hmm. Hvad sker der inde, når de kommer over i grøn? Så kan man få en belønning. Ja. Man kan for eksempel se film, eller lege, eller få slik, eller is, eller hyggedag, eller hyggeaften i svømmehallen, spille computer. Ja. Og hvad så, Emil, til sidst, hvis det går rigtig godt? Hvad så? Hvis til allersidst her i 2B, så får vi en stor belønning, inden vi slutter. Ja. Og det er enten i zoologisk have, eller biografen, eller tur på stranden, eller funpark, eller funhouse, Blomhejhuset, Vorup eller Nordsømuseet. Ja. Så kan I lige rykke sammen. Hvad synes I, det er vigtigt at få en god klasse? Ja, det er meget vigtigt. Ja. Tror I på, at I kan få det på den her måde? Ja, fordi det hjælper os godt til at lære det. Ja. Held og lykke med det.